Velkommen til Danmarks eneste, fedeste og uden tvivl bedste podcast om professionel wrestling. Og Kim, jeg bliver jo nødt til at sige velkommen tilbage. Du har jo været savnet, vil nogen sikkert mene, nogle af vores lyttere. Andre vil måske have en anden holdning til dig, men jeg må vise mig fra min bløde side den her gang og sige, at du var savnet i seneste afsnit. Altså, jeg bliver skuffet, hvis den episode, jeg ikke har været med i, hvis den ikke minimum er den ringeste seermæssigt, eller lyttermæssigt, hedder det. Så skal det være. Ja, men det kan jeg godt forstå, Kim, fordi det vil også kunne knuse dit ego, hvis nørden og den nye rookie. Ja, hvis to nørder, de kan gøre det godt, det bliver noget råd. Ja, men det vil også være skidt, hvis den erfarne wrestler i den grad blev sat ud på sidelinjen. Men Kim, du har jo haft for alvor gang i den. Du har jo været cirkusartist, eller hvad man netop kan kalde det. Ja, det må man sige. Kan du ikke fortælle? Det er jo nok mange, der kalder også wrestler alligevel engang cirkusklovne, men altså, den her gang har jeg jo rent faktisk optrådt noget, der hedder cirkus, ikke? Så, jo, og hvordan det må man sige, det har været en meget, meget travlt uge, sidste uge for mig. Så. Ja, men hvordan gik det med det hele? Kan du ikke fortælle vores lyttere lidt om, fordi du havde jo en ny gimmick, går rygterne på? Ja, altså jeg skulle jo være med på stort set alle showsene nede i Dystopia, Cirkus Dystopia inde i Tivoli. Jeg var ligesom ham, der gik igen alle dagene, og jeg havde ligesom, altså det var lidt med vilje også, sådan at jeg kunne være med. Så hvis der var nok af de andre til at kunne tage over, jamen så havde jeg egentlig regnet med, at de skulle det. Men jeg fik faktisk at vide af, hvad skal man sige, chefen nede fra Dystopia, om jeg ikke nok ville være med på alle showsene, hvis jeg kunne klare det, selvfølgelig. Ja. Så det var jeg også, så er jeg ligesom tvunget til den opfænger, så hænger jeg på den, må jeg lige vil sige, ikke? Men kunne din krop klare det? Fordi det er jo der, hvor jeg undrer mig, at han er så modig at spørge dig om det, fordi du er jo ved at være oppe i alderen, Kim. Du er jo ikke jeg har ligesom fornemmelsen, når folk ser mig, så tænker de, jamen, han ser ud til at klare det fint, og det skal nok ikke så svært. Så jeg tror ikke rigtig, at de har nogen anelse om, hvor hårdt det egentlig kan være, og som det så endte med. Jeg sad og regnede ud i søndag, så jeg havde haft 22 kampe på 10 dage. Ja. Det er alligevel en god chat, ikke? Altså, det er jo sådan en WWE-schedule, jeg lige prøver at have i en måneds tid, ikke? Så jeg er i hvert fald godt tilfreds med, at jeg ikke er WWE-wrestler. Fordi jamen, det bliver eddermame hårdt og kedeligt, og jeg skal sige, en form at lave wrestling, om man skal gøre det så meget, som shine. Ja, det er der jo ikke. Men samtidig så er det også spændende og sjovt på en anden måde, ikke? Så det bliver sådan en blanding af det hele. Jamen, du er blevet udfordret lidt, Kim. Din krop er blevet sat lidt på prøve, uden tvivl. Jamen, faktisk havde jeg ikke det eneste mærke, eller hak, eller øl, eller noget som helst. Det eneste problem var, at vi havde noget sygdom dernede, så folk faldt fra lidt som fluer lige på et tidspunkt. Og der er jeg ret sikker på, der havde jeg også lige blevet ramt af lidt. Så jeg lå med feber fra torsdag, eller var bare på arbejde fra torsdag nat til fredag med feber. Hvor jeg lige måtte æde nogle kolomagnyler. Og det var selvfølgelig fredag, hvor vi havde allertravlest, ikke? Fordi der havde vi jo to shows oppe i Blokhus. Ja. Op nordpå, og så to nede i Tivoli. Så det var lige den dag, hvor alt bare skulle spille, ikke? Der begyndte folk bare at få feber og blive syge og have det ene og det andet, ikke? Så jeg tænkte bare, det er da også bare typisk, ikke? Jo. Men altså, det er jo også typisk, men det er jo så typisk mig at så vælge at tage, hvad skal man sige, fuldtidsarbejde om natten, ikke? Og så wrestling og hele dagen og aftenen. Så altså, det er jo sådan, jeg er jo, altså. Folk var bare overrasket over, at jeg havde taget fri fra mit dagsjob, så men det havde jeg dog gjort. Det var da altid noget, du ikke kørte dig selv fuldstændig i seng. Jeg havde kun arbejdsuge på 47 timer, så det var jo ingenting. Herregud, ja. Kim. Men ja. Kim, jeg var jo også nede og opleve dig i fuld flor, og jeg fik jo sådan et par billeder ind på min nethinde, da jeg så dig, hvor du blev overfaldet af en blanding af The Insane Clown Posse og Doink the Clown i din match. Altså, hvad, Kim, var det noget trauma fra tidligere? Fordi Doink, han har jo egentlig været med på
DPW-show på et tidspunkt. Er det ikke sandt? Det er faktisk rigtigt, han har faktisk med på en del. For faktisk, han har været her. Hvad må han være her? Han har i hvert fald været her 2-3 gange, tror jeg. Ja. Så jo, jeg har åbenbart mine ting med klovene. Jeg har også jeg har jo også engang mødt Doink the Clown, som hvad fanden hed jeg? Evil, tror jeg, som den onde klovn eller sådan noget. Okay. Så ja, jeg har prøvet lidt at være med klovene, men... Så du er klovnen, så du har det der klovne i dig, Kim. Altså, du kunne godt være en del af The Insane Clown Posse. Kunne det ikke egentlig være en gimmick, Kim? Kunne det ikke være en gimmick, din nye gimmick? Jeg synes, en badass klovn, det kan godt gøre noget. Ja. Jeg tror også, det vil måske den vej, du skal gå, når din gimmick som kaos lakker kraftigt mod enden, ikke? Så kunne du hoppe over og være en klovn. Der er nok allerede mange, der mener, han er det jo. Ja, det ved jeg ikke, Kim. Nej, Kim, det er der ikke noget. Det er da ikke noget. Du er jo en ung mand, så der er der ikke nogen grund til at allerede gå på pension endnu. Nej, det vil jeg heller ikke mene, men altså, når man nu sætter sin karriere på plads på spil om 14 dage, så det kan rigtigt. Det jo godt være. Altså. Ja, det er jo det. Nej, den vej. Det kunne det jo godt være. Men altså, kan du ikke lige prøve at fortælle lidt om, hvad for nogle andre karakterer var der i spil inden til jeres show inde på Circus Dystopia? Jamen altså, vi havde jo, djævlen var der en del gange. Hold da op. Så havde vi i hvert fald tre forskellige klovne. Jeg var selv vildmanden, og grund til, at jeg var vildmanden, det var en karakter, de havde åbenbart lært. Det var fordi, at det var ham, der var nemmest lige at få sminket hurtigt. Så jeg kunne hurtigt sådan lige komme ind og ud, når jeg skulle sminkes. Så det passede mig ind i ganske glimrende. Ja. Så jeg blev kaldt vildmanden åbenbart rigtig meget. Og hvad havde vi mere? Så havde vi en forskellige slags grader af klovene åbenbart. Så når du kommer ind i den verden, så kan de jo navnene på nogle forskellige klovene. Jeg tror bare lige sådan et stort spørgsmålstegn, når de siger et eller andet navn. Ikke? Så stod jeg sådan ting. Ja? Mm. Jeg troede bare en klovn. Der var mange klovene. Ja, men det er jo nok der, hvor vi, kan man sige, vil komme til kort. Trods alt, selvom vi besidder en ikke ubetydelig viden af diverse gimmicks, så er klovne gimmicks nok ikke andet end det, vi kender til med Doink the Clown, når det kommer til wrestling. Nej, der må jeg nok indrømme, der var lidt fuldbane. Og Elena Morgenstjerne var også med på en del shows, og gjorde det rigtig godt faktisk. Okay, og, fedt at høre. Inden faktisk med at stå og hjælpe Dystopia med og i deres salgsbod ind imellem også. Og. Så der var mange wrestlere, der havde mange forskellige opgaver. Spændende at høre. Det er da fedt. Det var meget cool. Altså, vi blandt os godt ind der. Altså, de der Dystopia-folk, de er jo også sådan halvskøre, halvnørd og mange af dem. Ikke? Så det passede meget godt ind med wrestlere, når det kom til stykket. De skal bare lige se hinanden lidt andet, du ved, og så måske lige acceptere. Ja. At vi egentlig alle sammen bare nok fører mennesker. Ja, men det er jo egentlig det to sider af samme sag, ikke? Jo. Og en voksen baby havde vi også med ind over forresten, ja. Hold da op. Var det ikke dig? Det smager ikke. Det kunne være sjovt. Det kunne være en sjov gimmick. Det kunne til gengæld være en sjov gimmick. Det kunne jeg sagtens se. Ja. Så vi har lige sådan 130 kilo stor baby med os på et tidspunkt. Jamen, det er rigtigt. Men det var også ganske underholdende, fordi der var jo som sagt nogle af de to dage, der stod jeg faktisk uden at have en modstander, og så er man jo nødt til at tænke lidt kreativt. Ja. Så måtte vi jo finde på alt, hvad vi overhovedet kunne, sådan sjove ting at lave, for vi skal jo ligesom fylde vores tidsspot ud. Så havde vi jo så Mikkel Morgård, som ikke helt er klar til at wrestle nu, men også endte med at have et par kampe, men altså han fik nogle tæv af mig indimellem også. Og sådan noget, så. Jamen, det var da perfekt. Så man skal være... Så det var lidt, det var sådan lidt sjovt. En dystopia medarbejder fik tæv, og ja, altså Mette Louise, vores kære dommer der, fik lov til at give nogle tæv. Så altså, det, vi hyggede os rigtig meget med at gå og finde på og lave noget sammen der. Altså. Ja. Det var lige før folk stod i kø til sidst, og dystopia for at få lov til at være med til wrestling, så det var også meget cool. Det er da fedt, og det kan jo være, det kan være med til at få nogle nye fans, der kommer og... Jeg ved i hvert fald, at der var en del, der sagde, at de kom til Horsens og så videre, fordi der boede åbenbart en del i Horsens. Så okay. Det kunne jo være meget cool her. Det er da super fedt, at det kan være med til at bringe nogle flere fans ind i folden. Det er sikkert. Og hvordan, altså, jeg tror ikke, vi skræmte nogen væk så meget. Nej, det var da trods alt. Jeg var inde og prøve faktisk et af deres
kan man sige, de der to, hvad havde de, Scare Fairs, de også havde derinde, og det var egentlig meget sjovt, faktisk. Jamen igen, det er jo sådan, det er jo lidt ligesom med wrestling, enten er man nok til det, eller er man ikke, altså for eksempel sådan noget med at gå ind og blive skræmt, det kan jeg ikke, altså jeg synes på ingen måde, det er skræmmende overhovedet, men altså, sådan er det jo også nogen, når de siger wrestling, så tænker de også, at det skal være noget værre lort, ikke, altså, jo. Sådan er det jo bare, men altså, jeg synes, det er for eksempel er sjovt, at en af dem, der er inde og skræmme, det synes jeg er ganske underholdende, fordi altså, jeg er bare imponeret over, at folk kan blive så bange, som de gør, altså, men jeg er også imponeret over folk, der kan leve så meget ind i en wrestlingkamp. Ja. Det tager hatten af for, at man bare kan, og... Jamen, det er jo det. Ja. Og det var jo... Men Kim, vi kan jo blive ved med at snakke om det her. Kan du ikke lige kort fortælle lige et minuts tid eller to om jeres show op i Blokhus, så vi kan komme videre til det, vores afsnit egentlig handler om? Jamen, som sagt, Blokhus, der skulle vi jo køre to singlekampe og en tag team på begge shows. Jeg var med på den første omgang deroppe, og så kørte jeg så til Aarhus og tog de næste to kampe dernede. Ja. Og hvad hedder det, en af vores nye, John fra Hinderup, han overtog så for mig op i Blokhus. Okay. Sammen med Ragnar og Johnny Casanova og Nacho Green. Ja. Fedt. Også en meget spøjs oplevelse, fordi igen, vi skulle være udenfor, og det selvfølgelig regner det jo, selvfølgelig når det er fredag, ikke? Og det er klart, ja. heldigvis er vi så stået, vi har været kloge nok til at skaffe os et telt, men altså, du ved, stadigvæk så er det sådan, når du står oppe i ringhjørnet, ikke, så rammer du mod teltet og sådan noget der, ikke? Så det var sådan, det var ikke 100% planlagt, vel? Men altså, vi kunne være der, og vi skulle så have vores backstage, det var jo så i en bygning overfor. Det vil så sige, at man går overhovedet ikke kig eller se ned, hvor showet begynder. Det vil sige, at jeg stod i hvert fald inde i en tøjbutik og holdt øje med, hvornår jeg skulle egentlig blive kaldt ind til ringen. Så folk, de kom jo sådan ind i den der tøjbutik, så står der sådan en wrestler i sort tøj og ser lidt ondt ud. Det er sådan, de kigger lidt på mig og tænker, hvad fanden er du for en, ikke? Okay. Men altså, det var jo, hvad det var jo. Så står man og venter, og jeg tror, jeg var nede og kigge på gang for, man kan altid lige sådan, når man er et nyt sted, så vil man gerne se, om der er nogle mennesker jo. Ja, og jeg var dernede, jeg tror sådan 5 minutter i, og der tror jeg, der sad 4 mennesker eller sådan noget inde i det der store telt. Ej, okay. Jeg tænkte, shit. Det bliver sgu da en kold fornøjelse for ingen mennesker, og du ved, jeg havde sådan lidt halvfeber, og havde ikke sovet hele natten, og bare sådan lidt halvfløj. Ja. Men jeg tænker, fuck it, det er der jo ikke noget, jeg ved. Og så kommer jeg så ned 5 minutter senere, ved, skal jeg til, og jeg havde den første kamp mod Nigel Green. Ja. Og så kan jeg bare næsten ikke komme ind i teltet, fordi folk står hele vejen ud. Ej, hvor fedt. Så var det bare totalt proppet med mennesker. Ja, jeg tænkte, hvor kom jeg lige fra lige på 5 minutter? Men altså, det var sådan, det var jo åbenbart. Ja, det var det, der var sjovt var nogle gange, ikke? Altså... Jo, lige præcis. Og det var jo altså, det var sådan, det jeg kalder et super nemt publikum. Det var bare børn, der synes det var skideskægt. Fedt. Og jamen, de var med lige fra start til slut. Ja. Så det var bare enormt fedt. Derimod ind i Aarhus, der var det jo mange, mange forskellige slags publikum. Vi kom ud fra nogle, de sagde ikke en lyd, og andre, de var bare med på det hele lige fra start af. Men det var ganske underholdende. Man fandt hurtigt ud af nogle ting, der virkede, og nogle ting, der ikke virkede. Ja, ja, det var det. Det var en enkelt gang ind i Tivoli ind i år, så måtte de lukke for indgangen, simpelthen, for der var over 300 mennesker inde og se wrestling, så det var meget cool. Jamen, det er da super fedt, men det er jo også det netop det, der kan man sige, der adskiller wrestler, det er, hvor god du er til at kalibrere din optræden i forhold til publikum. Altså netop at ramme publikum præcis der, hvor publikum skal rammes, for at du får dem med og får dem investeret i det, der sker op i ringen. Ja, og så tror jeg også, at du er nødt til at tænke lidt ud af boksen her. Jeg skal ikke tænke så meget som en wrestler, du skal mere tænke, du er her for at underholde. Præcis. Så du er nødt til at have lidt op i ærmen, som jeg siger, lidt spøjt og lidt sjove ting og lidt hårde ting og lidt fine ting. Altså, ikke? Altså, du er nødt til lige at have lidt af det hele, og det skal du fyre af 10 minutter. Bum, bum, bum. Du skal ikke tænke på, at nu skal jeg bygge en story op, og nu skal jeg lige have stille og roligt have gang i folk, og nu skal jeg stå og klappe lidt, og du ved, altså, det er mere lige på hårdt, så altså. Og i Dystopia, der spilte de også, du ved, ligesom noget baggrundsmusik, så i starten havde de skruet så højt op for det, så vi kunne, du ved, altså jeg kunne stå og sige, bare sige, hvad jeg havde lyst ind i ringen, og ikke nogen, der kunne høre, hvad jeg sagde, det kunne min modstander eller dommer heller ikke, så, så det var sådan lige lovlig højt, ikke? Så okay. der var sådan nogle ting, vi lige stille og roligt skulle finde ud af hen ad vejen, men altså det gik, og jeg synes, det blev, igen, vi var den attraktion, der var inde i Dystopia, der var en ting hver time, cirkusartister. Og vi var dem, der var trak flest mennesker.
stort set hver dag. Så, ja. Så det synes jeg et eller andet sted, det var meget fedt. Det er da også et kæmpe skulderklap til jer, at I har leveret. Det håber jeg i hvert fald, at der var nogen, der lå mærke til. Ikke? Så, ja. Og ja, altså vi solgte t-shirts, vi solgte masker, og bare det i sig selv var en hel, en hel indtægt i sig selv på den uge også. Så det var fedt. Men det kan jo også gøre noget for, at I kan komme tilbage næste år, ikke? At de kan ligesom det, kan se, det, at I håber faktisk, jeg i hvert fald. I kan trække en del folk derind. Ja. Men Kim... Altså igen, så tror jeg, der kommer flere, flere mennesker igen næste år, hvis nu laver det igen. For nu ved folk ligesom, hvad det er, ikke? Jo, men helt sikkert. Kim, vi kan jo blive ved med at snakke om det her. Vi skal jo egentlig i gang med selve showet. Og det, vi skal snakke om i dag, Kim, det er jo noget, du har en del erfaring med. Kan du ikke prøve lige at fortælle os, vores lytter, lidt om, hvad det er, altså de der, når det er, det går galt i en wrestlingring? Fordi det hedder botches, eller hvad vi nu kalder det. Kært barn har mange navne, men kan du ikke prøve at give vores lytter lidt et indblik i, hvad er det, der sker, når det er, et move går en fejl, eller en gimmick fejler, eller hvad det nu er? Prøv at fortælle os lidt om, hvordan det er. Ja, men altså, når man laver en wrestlingkamp, ja. Det er sådan, som jeg laver, der hvor jeg ikke aftaler ret meget. Der vil altid komme en situation, hvor du så tænker, ikke? Eller den missede jeg, eller der hørte jeg ikke, hvad min modstander sagde til mig, eller jeg misforstod et eller andet, hvad dommeren sagde eller gjorde, eller du ved, et eller andet. Ja, ja, det jeg bare altid siger, det eneste, man aldrig nogensinde må gøre, det er at lade publikum opdage, at du har lavet en fejl. Hvis publikum ikke opdager det, så tæller det ikke som en fejl. Nej. Men opdager publikum det, og begynder at grine, eller sige, you fucked up. Altså, det er bare det værste, der næsten kan ske, fordi det kan dræbe sådan en hel stemning, eller hvad skal man sige, en wrestlers selvtillid. Ja. Så igen, med, jeg kan sige, heldigvis med erfaring, så kommer det så stille og roligt, at man egentlig bare er, jeg er egentlig ligeglad, om jeg laver en fejl derinde. Jeg tror, det er en god holdning at have. Man skal ikke være bange for at lave fejl, fordi det er bare med, hvordan man får dem rettet til igen. Så. Ja, ja. Det plejer altid at sige til mine nye wrestler, at siger, bare gå ind og nyd det, og hvis I laver en fejl, kører I bare videre. Der er ikke nogen, der kan se, at I laver den fejl, andet end mig og jer to. Nej, men præcis. Det er bare med at køre på. Præcis. Men hvad er din oplevelse af, nu snakker vi om fejl, budgets, eller hvad vi nu kalder det, kært barn har mange. Hvad er din oplevelse af, når du sådan har set wrestling, og hvordan har wrestling udviklet sig i forhold til de her fejl og sådan noget? Ser vi flere eller færre af dem i dag, end vi gjorde tidligere? Altså, jeg synes, der er mange af dem. Ja. Men det er jo også, fordi folk kører lidt mere risikostil. Ja. Jeg vil sige, da jeg startede med til wrestling, så var der var ikke sådan en rigtig fejl. Nej. Eller klippede de dem i hvert fald ud noget mere, det ved jeg ikke. Men nu kører de jo mere live, ikke? Altså, du kan ikke rigtig blive klippet ud, hvis du laver en fejl. Altså, jeg ved, da i gamle dage, for eksempel... alle kender vel dengang Big Boss Man, Theod Hulk Hogan og Eat for the Love Show. Det ved jeg, det blev vist optaget 3 gange, inden de var tilfredse på samme dag. Ikke? Altså, og så er de simpelthen klippet det sammen til en stor gang, så det hele så godt ud. Altså, det kan vi jo for eksempel ikke til et DPW Show. Det er jo live, det er på. Du laver det, du laver. Ikke? Lad os sker der en fejl, så må du rette af fejlen, så godt du kan. Altså, der er jo ikke andet at gøre. Altså, der er også nogle af dem, jeg har jo valgt at tage alle dem, jeg har på min liste. Det er nogen, jeg har set eller oplevet selv. Ja, spændende. En form for forskellige fejl i wrestling, ikke? Netop for at lige vise, hvad fejl kan være. Altså, det kan være nogle små, simple ting, men det kan bare ødelægge rigtig, rigtig meget. Absolut, så, absolut. Men skal vi ikke lige, hvis vi lige går tilbage til det, fordi det her, der bliver hovedessensen i vores afsnit i dag, det er, at vi hver især kommer med vores top 5 over værste fejl, eller hvad vi nu kan kalde det. Og altså, vi starter simpelthen fra bunden af og tager nummer 5 først, og så går vi simpelthen hele vejen igennem og ender ved en nummer 1. Og dit udgangspunkt, Kim, det har jo lidt været, som du siger, hvad du selv har oplevet og set. Mit udgangspunkt for det her, det er jo generelt set WWE, WWF, WCW og AEW. Fordi det er, hvad jeg har set. Jeg har jo ikke oplevet helt lige så meget wrestling, som du har, Kim. Men jeg synes... Altså, jeg vil jo sige, på et AEW-show, der vil du nærmest lave en top 10 på hver, på i hver kamp. Næsten.
Jamen, jeg har fundet, jeg har fundet en enkelt en. Jeg kunne godt have en del flere derfra. Jeg har fundet en enkelt en, der er pænt slem, kan man vist roligt sige. Og det, der så bliver sjovt ved min liste for at løfte sløret en lille smule for, hvad den indeholder, det er, at der er et meget velkendt tag team, eller i hvert fald de to, der er med i tag teamet, der på hver deres er med på hver deres måde, uden at sige for meget. Kim, men lad os komme til din nummer 5. Hvem har du som nummer 5 på din liste? Men jeg har faktisk vores mandlige dommer Christian her fra i fredag i Blokhus. Ja. Vi kører vores show her. Vi har 2 single-kampe. Ja. Og en tag team. Og vi har jo selvfølgelig lavet det sådan, at vi kører den her lille historie gennem show. Dem der mødes single-kampene, jo lige pludselig ender med at skal have den her tag team-kamp mod hinanden. Og Christian, som han hedder, vores kære dommer, er jo så ring announcer. Og vi har, jeg føler, at vi har publikum der, hvor vi gerne vil have dem. Du ved, vi har kørt de 2 single kampe, vi kører vores main event. Ja. Vi havde ikke aftalt noget, så jeg har sagt til ham, du ved, inden, eller da jeg kommer ind, siger jeg lige til ham, jamen, hvad kampen ender med, og bla bla bla. Og det er jo sådan set fint nok, og det siger han ja til, og det skal han jo også kunne forstå. Og han kender jo, hvad skal man sige, ligesom os wrestlere, ved, hvad vores finish move ligesom er. Ja. Det skal så være Ragnar, vikingen Ragnar, som laver den her claymore. Ja. Skal jeg lige huske om, ja, det må være på Johnny Casanova. Og det lykkedes også, og folk siger, åh, det er fedt, ikke? Og vi var faktisk mig og Ragnar, der var de populære, og Naito og Casanova, der var de upopulære. Ja. Og retten af pinder så, den kære Casanova, og den kære Christian, han tæller til 2, og så stopper han. Okay. Og vi står sådan ligesom alle sammen, og publikum stopper op og siger, hvorfor tæller du ikke færdig? Og så siger han så, lige så åndssvagt, Casanova skulle have løftet lidt over måtten, ikke? Det viser så, at Casanova så, du ved, fordi retten har rykket hans ben op i luften, eller ligesom for at tage ved ham, ikke? Så Johnny skulle altså løftet, du ved, et par centimeter i den ene side. Og så var mig og Ragnar begge to bare til ham. 5-3. Og så tæller han så en gang til. Men ikke bare, for man lige har publikum op at køre. Ja. Og det, jeg siger, at det aldrig nogensinde må fuck op i, det er finish på en kamp. Ja, det er det. Og det er den sidste kamp på den team, eller på det show, ikke? Jo. Det er simpelthen bare så stedig, at jeg har ødelagt en kamp af en dommer, der hvad skal man sige, hvis hun glemmer sin glemmer sin til 3. Og en eller anden mærkelig grund, så har jeg prøvet det nok hvert fald. Ja, en gang om året prøver jeg nok en dommer, du ved, der ligesom bare glemmer han sin til 3 og bare stopper. Og jeg har sådan hjemme. Man må aldrig nogensinde stoppe. Du ved, det er wrestleren, der skal sparke ud. Det er ikke dommeren, der skal stoppe med at tælle, fordi alle ligner bare idioter, når dommeren ikke tæller til 3. Ja, jamen det er det. Alle står sådan lidt og kigger, hvad sker der her? Det er yes, og igen, fra at kunne have fået det her store pop, på, ikke, at nu vinder de gode over de onde. Ja, præcis. Ja, vi vandt, men hvorfor stoppede dommeren ikke? Det er sådan deres spørgsmål hele tiden, ikke? Jo. Så der var jeg lidt sur på den. Så han skal nok være glad for, at jeg skulle hurtigt videre til Aarhus, så altså, han nok lige fået en god lille skib eller mig, da han kom ud bagefter. En hilsen, eller hvad man kan kalde det. Ja. Et lille slam. Men, ja, jeg tror måske også, at jeg råbte til ham ind i ringen. Men nå, okay. Sådan er det jo. Ja, jamen interessant. Jeg har jo en wrestler, du uden tvivl kender på min 5. plads. Brock Lesnar. Han er jo kendt for at have en meget, meget fysisk stil af wrestling. Han er meget fysisk, og han laver sin berømte F5. Men til WrestleMania 19, der er en eller anden årsag, har Brock Lesnar fundet ud af, at han skal have sit WrestleMania moment ved at kravle op i toprebet og lave en shooting star press på Kurt Angle. Problemet er bare, at Brock Lesnar han fejler det her fuldstændig totalt. Og jeg tror nærmest, jeg ved ikke engang, om han rammer Kurt Angle. Det er lidt svært at se, men hvis han rammer ham, så er det lige, han snitter
Jeg tror, det er den eneste shooting star headbutt, der nogensinde er lavet. Jeg ved ikke engang, om jeg vil kalde det et headbutt, fordi Kurt Angle, han forsøger så at hjælpe Brock Lesnar ud af den her pine, fordi det ser jo ikke super godt ud. Han ligger der også bare flat og ruller lidt rundt, som om han er blevet ramt i siden. Man, det bedste sell, Kurt Angle har lavet. Og det sjove var, at dengang det ligesom var op inden, at de skulle finde ud af at aftale, hvordan der var ledes, så Kurt Henning, han havde faktisk forsøgt at overtale Brock Lesnar til ikke at lave det der move, fordi han nok godt kunne se, at det var ikke det nemmeste. Han lå faktisk også, når du ser det, så lå han faktisk ret langt væk, Kurt Angle. Men Brock Lesnar er jo ikke... Fejlen er jo, at han simpelthen ligger for langt væk. Ja. Og der vil jeg jo sige, i sådan en situation burde Kurt Angle nok at tænke, okay, jeg er for langt væk, jeg er nødt til at rykke tættere på. Ja. Men igen, så er man nødt til, kan der være, at Kurt Angle har tænkt, jamen, jeg er blevet lagt her, han vil gerne have, at jeg ligger her, for det her han rammer. Ja, jamen, præcis. Den er svær, den der. Og jeg har jo set optagelser med den kære Brock Lesnar, hvor han laver den i OVW til perfektion flere gange, ikke? Og så tænker jeg også, det var bare sagt, så det ikke lige var... Ja, men det er så... Igen, havde han ramt den der til WrestleMania, så havde det været sådan en, der vist i samtlige videoer. Altid. Der er det jo så næsten lidt alligevel, men det er så for en helt anden grund. Ja, og det endte faktisk med, at det gav Brock Lesnar en hjernerystelse. Så jeg vil sige det sådan... I nakkeskade, hjernerystelse, jeg har fået en del af det her, fordi jeg er ret sikker på, at den er taget lang tid om at komme sig over. Ja, han var pænt ramt. Det var også Kurt Angle, der måtte hjælpe ham igennem resten af kampen, for den ligesom... Så der hjalp han ham så efter, at han nok lå for langt væk. Så det er min femte plads. Det er det berømte Shooting Star Press af Brock Lesnar fra WrestleMania 19. Men Kim, det er lidt anden størrelsesorden, men igen, det er begge to finisher på en kamp, og det er en træls situation at stå i, når der sker noget der. Præcis. Der må bare aldrig ske noget. Nej, det må altså, finishen af alle kampe skal bare sidde spot on. Det skal den. Det er så vigtigt. Resten kan være noget lort til op til, men hvis finishen bare er god, så accepterer folk godt kampen som at være acceptabel. Ja, præcis. Så Kim, hvad har vi på din fjerde plads? Ja, der er en lidt sjov en også. Det er så den sidste her for den uge, vi går ud af. Ja. Men faktisk Magnus, the big killer clown, som du så mig wrestle imod. Det var dog ikke i den kamp. Ham wrestler er faktisk med her, en af de sidste af det. Han så, vidste jeg jo så ikke lige på det tidspunkt, han var jo så ved at have det lidt skidt, og var begyndt at få feber og lidt. Ja. Og så på et tidspunkt, så kalder jeg body slammer. Ja. Simpelt ting, jo ikke? Ja. Og han kan bare, du ved, så han vælter rundt, og han vælter mig lidt rundt, og jeg tænker, han har nok ikke hørt, hvad jeg siger, så han tager mig op igen, så siger jeg bare, body slam, body slam, body slam, body slam, du ved, så jeg tænker, nu kan jeg gå og høre det, du ved, så jeg tænker bare, det gør jeg altid, hvis folk ikke, du ved, hvis man ikke hører det første gang, så begynder jeg bare at sige det tydeligere og tydeligere og tydeligere, for jeg tænker, de skal sgu høre, jeg siger det, ikke? Jo, og han hører det bare ikke, så jeg tror så tredje gang, hvor jeg så siger body slam, jamen, så siger han bare til mig, jeg kan ikke huske, hvad body slam er. og du ved, jeg ved, altså, jeg ved lidt at grine, og dø lidt af grin, ikke? Og så går vi så videre til næste spot, men det er jo bare noget så simpelt. Han var så træt på det tidspunkt, og igen, han havde ikke wrestlet, hvad han wrestlet, inden han kom til Dystopia, da han lige wrestlet to gange, ikke? Og nu skulle han lige pludselig have, hvad endte han med at have, seks kampe, ikke? Jo. På en uge, ikke? Han var så træt, og du ved, hjernen kørte, og publikum var der, og du ved, så han havde simpelthen glemt alt om, hvordan man bare laver noget så simpelt som et body slam. Ja, jamen, det er vildt. Og det er jo en form for udmattelse, træthed, du ved, simpelthen. Og vi har kørt den samme sekvens. Jeg tror, det her det var den næste sidste gang, vi kørte den mod hinanden, ikke? Men han har nok lavet det på mig i fire kampe før på to dage, ikke? Så man skulle tænke, det burde være så simpelt at huske. Men han går overhovedet ikke huske det. Det var sådan, jeg måtte bagefter, da vi stod ud, hvad vi sagde, så du ved, så sagde jeg til ham, du er simpelthen bare nødt til at sige, du kan høre, hvad jeg siger, fordi vi har jo ikke haft løbet med at kalde et body slam, hvis du skal huske det. Præcis. Så sagde han også, jamen han ville bare så gerne huske, hvad det var, han kunne ikke forstå, at han ikke kunne huske det, fordi han vidste godt, hvad han havde lavet det, men han kunne simpelthen ikke komme på, hvordan han gjorde det. Oh. Ja. Ikke? Altså, det er jo også bare fair nok, ikke? Men igen, kommunikationen er vigtig. Men jeg synes bare, det var lidt sjovt, at du ved. Ja, ja. og jeg tænkte bare, for helvede, lav nu det skide fucking body slam, ikke? Altså. Ja, præcis.
Så jeg tror, vi brugte et minut på at gå og diskutere, hvordan man lavede body slam ind i en wrestling-gang. Men jeg tror ikke, der var det eneste. Der var ikke nogen, der kom og sagde bag dem. Hvad gik I at lave sig? Heldigvis så lavede han jo noget andet. Ja. Noget simpelt bare kvalt mig, så vidt jeg lige kan huske, og så vældte mig lidt ned. Og jeg kunne godt se, at han var lort, men jeg tænkte bare, han har ikke hørt, hvad jeg siger. Ja. Så du ved, til sidst, så synger jeg bare, du ved, jeg siger bare, body slam, og så, ja. Så rigtig går det op for ham. Jamen, han blev ved med at sige det indtil, så siger han så, jamen, jeg kan ikke huske det. Så tænkte jeg, nå, okay, så må vi videre til noget andet, ikke? Så heldigvis kunne han så huske det næste spot, vi havde aftalt, så det var så fint nok. Ja. Ja, ja. Men altså, det er igen hukommelse igen, når man er på det niveau, hvor man kan huske alle ting, kan man også lige pludselig glemme noget, så bliver man meget mere febrilsk og meget mere panisk, fordi så tænker man bare, hvad gør jeg? Hvad gør jeg? Ja, jeg bliver presset, altså en presset situation, ikke? Og det er jo det, der også sker for wrestlerne på et helt andet niveau end det, der har været. Det kan ske for alle, og jeg har selv, jeg prøvede det faktisk en gang, jeg wrestlede mod Eric Young. Ja. Han er sådan, du ved, jeg havde meget travlt den dag med at arrangere resten af showet også og sådan noget, så jeg havde sagt til ham, du laver bare kampen, kommer og siger til mig, hvad vi skal lave, og så bum, bum, bum. Han sagde, det er helt perfekt, det gør jeg bare. Du siger bare, når du har tid, siger han, så kom og lave det. Og så lige så ligger han har mig i en headlock, så siger han, kan du huske, hvad vi skal? Jeg siger, jeg kan intet huske. Okay, så bare. Så ved han godt, så skal han lige guide mig igennem, hvad fanden. Jeg var helt, altså jeg kunne overhovedet ikke huske noget som helst, hvad han havde sagt. Det sker så tit for mig, så jeg panikker ikke så meget over det. Men han har tænkt, åh, oh, shit, det er en eller anden, der tror, han kan det hele. Man kan ikke huske en skid, den idiot, vel? Nej, men det er jo det. Præcis. Ja, så kommer vi til min fjerde plads, Kim, og det er faktisk en ting, vi har snakket lidt om tidligere. Altså, hver gang jeg skal nævne det her, nu skal jeg prøve at lade være med at grine, fordi jeg kan simpelthen ikke, men jeg begynder allerede at grine nu, inden jeg overhovedet har nævnt det. Men det er en botch-gimmick, jeg bliver simpelthen nødt til at have med, fordi det er min all-time favorite. Tæt på at være den værste gimmick. Det er nok ikke den allerværste, men det er den, der får mig mest til at grine, hver gang jeg kommer til at tænke på den. Det er Shockmaster, a.k.a. også kendt som Tugboat. Og han hed jo egentlig som wrestler Fred Ottman. Men Shockmaster, han skulle jo introduceres i et show af Ric Flair i forbindelse med en triokamp. Og det fede ved Shockmaster var, at han skulle kæmpe mod Sid Vicious og Harlem Heat på den ene side. Og på den anden side, så havde vi British Bulldog og Sting. Og de skulle have, der var sat det her show op, og Ric Flair står og får guidet det op, og de står og hisser hinanden op, og hvor er han henne? Og Ric Flair, han introducerer ham her, Shockmaster, der kommer noget røg op. Puff! Og sådan, så skal han komme ind her med her Shockmaster. Problemet er bare, at der er åbenbart været en lille smule miskommunikation mellem crew på sættet og den her wrestler, fordi han skal bryde ind igennem en væg. Problemet er bare, at en del af det der setup, som de har lavet med den væg, han skal bryde igennem, der er de åbenbart ikke helt snakket sammen, fordi der ligger et stykke træ, som han i stedet for at bryde igennem den her væg, så snubler han simpelthen ind igennem væggen. Og gimmicken er jo, at han har en maske på, som også virker fuldstændig åndssvagt. En Stormtrooper-maske med... En meget flot Star Wars-maske, ja. Præcis. Man skulle næsten tro, det var en, han havde lånt fra The Village People. Den falder han ind igennem den her væg, taber sin maske, så alle kan se, hvem... Shockmaster er, hvilket jo gør, at gimmicken jo falder fuldstændig til jorden. Han får så hurtigt fumlet den her maske tilbage på hovedet, så det er. Men det ødelægger det hele. Og det, der så gør det... Og bare skal du høre Bulldoggen sige, he fell on his fucking ass. Jamen, den er så vild. Og det værste af det hele er så, at det ikke er hans egen stemme, de bruger. De har fået optaget en stemme for at få ham til at lyde. Ole Anderson. Ja, for at få ham til at lyde endnu mere skræmmende. Og det lyder bare så plat, altså. Så det er bare den der måde, det er simpelthen den værste måde, det værste gimmick botch, jeg vil kalde det, altså tæt på at være det, ikke? Fordi han bare falder ind der, det falder fuldstændig til jorden, det der fede navn, fordi Shockmaster er egentlig et meget fedt gimmick-navn, Kim. Det er jo ikke det, men det der med at blive introduceret på den måde, det får det jo fuldstændig til at falde til jorden. Så min fjerde plads, det er Shockmasters introduktion. Ja.
Altså, den troede jeg faktisk lidt ville have været nummer et, men ja. Nej. Det er i hvert fald en af de mest kendte. Ja, det er det. Jeg er nok mere kigget på, at min nummer et kommer nok til at afspejle en lidt anden vinkel her inden for det her. Fordi jeg ved godt, jeg har nævnt den her en del gange over for dig, og du kan se, jeg kunne ikke lade være med at grine alligevel, hver gang jeg skal snakke om den. Men det er den lidt mere alvorlige afdeling, vi kommer op til, når det kommer til at handle om de næste. Så Kim, hvad har du på din tredje plads? Jamen, på min tredje plads har jeg faktisk en kære wrestler fra Sverige, der hedder Steinfold. Ja. Også kaldt af mig The Master of Butches. Jeg tror faktisk aldrig, at jeg har wrestlet med en, der glemmer og har lavet så mange svære fejl i wrestlingkampe, som han har. Nej. Den her især, jeg husker, det var faktisk den første gang, jeg wrestlede mod ham i Malmø i sin tid. Ja. Han var sådan meget nervøs over, at de skulle wrestle imod mig, bla bla bla. Han var, så vidt jeg kan huske, champ i Göteborg, og jeg var champ i Malmø, og så skulle vi jo så mødes champ mod champ. Ja. Så det var sådan første gang, han var i main event, tror jeg faktisk, i Malmø. Så han var sådan lidt op, og du ved, han ikke rigtig wrestlet mod mig før, og havde hørt lidt om, at jeg godt kunne være lidt hård og sådan noget der, ikke? Men altså, jeg tror ikke, det har noget med det at gøre, men så skal han så, skubber han mig ind i hjørnen, og så vil han da så lave sådan en integeri, du ved, hvor man normalt lige træder på et ben, og så sparker folk på siden af hovedet. Han så lave, hvor jeg står ind i hjørnet, så han har jo ikke rigtig noget at træde op på. Problemet er bare, at Steinbold er en stor mand, så han sparker simpelthen bare hen over hovedet på mig, hvor jeg står i hjørnet. Ja, hold da op. Og jeg kan bare, du ved, jeg står bare i hjørnet, så jeg kan stå og kigge på fansene, og så kan jeg bare se, som de undrer sig lidt over. Jeg kan bare høre en eller anden, der falder om bagved mig, du ved, jeg kan jo se, hvad der egentlig sker. Og heldigvis for det, fordi altså, jeg havde ikke vidst, hvad jeg skulle sælge eller gøre alligevel. Så jeg bliver bare stående, så kan jeg se, de der fans, de begynder at smågrine lidt, fordi Steinbold, han rejser sig bare op og siger, hey, du ved, ligesom man har ramt mig. Og jeg vender mig bare om og står og tænker, hvad fanden, du har ikke ramt mig en tid, ikke? Ja. Så ja, den var sådan lidt fæsen. Hvordan kom vi ud af den situation? Jamen altså, jeg gjorde bare det, jeg vendte mig om og gav ham dask. Okay. Så hvad fanden skulle jeg gøre? Altså, jeg kunne ikke sælge for, at han havde ikke ramt mig. Nej. Så vi blev bare ind med, at hvis der var nogen, der spurgte, så troede han bare, at han havde ramt mig, og det havde han jo ikke. Altså, hver af de unge kunne se, at han ikke ramte mig. Så der var okay. Ikke... Nej, og igen, jeg stod med ryggen til, altså jeg kunne ikke have solgt dem, men så ville jeg lade, fordi jeg så virkelig ikke før og bagefter, hvordan han havde misset. Så jeg vidste ikke engang, hvad fanden han havde lavet. Jeg kunne bare fornemme, der var et eller andet, der ikke helt var, som det skulle. Jeg tænkte, nej, så jeg er nødt til at bare gå ind og lave et eller andet. Ja, det gjorde også super godt. Og så der er noget, der hedder international i wrestling, og det er move, eller move, nogle move, man ligesom sætter sammen. Ja. Der har den en serie af moves, der hedder international. Okay. Og det klarer faktisk, at det, man altid siger, det skal du kunne som minimum som wrestler. Og jeg tror, jeg har kaldt den bare også for at irritere Steinbold rigtig mange gange, når jeg har mødt ham. Jeg tror aldrig, det lykkedes ham at lave en international endnu på mig. Okay. Eller sammen med mig. Og han hader simpelthen, når jeg siger, jamen, så laver vi en international. Så han ved godt, den kan ikke. Jeg ved, en eller anden grund kan jeg ikke finde ud af at få de der 3-4 ting til at sætte sammen. Så Nick, det er så lige et råd til andre derude. Hvis I skal møde Steinbold, prøv at kalde den international. Det er ganske sjovt at se ham i hovedet. Og gerne gøre det ind i kampen, hvor han ikke rigtig kan hoppe fra. Det er ret sjovt. Så han er min Mr. Butchermania. Det er. Guy. Og gå til, fordi han er godt nok... Han har gjort mange ting. Han har godt nok fucket nogle sjove ting, eller nogle simple ting op ind imellem. Så, du ved, så kan man jo risikere at lave noget rigtig svært med ham, og så sidder det spot on, ikke? Jo, men så, det er jo også det der er sjovt nogle gange, ikke? Med wrestler, at det kan være sådan lidt forskelligt, hvad det er, de kan... Hvad de kan klare, og hvordan og hvorledes... Hvordan og hvorledes de ligesom kommer ud af de der ting. Jamen, jeg tror tit, så har du med at kan lave nogle fejl lige i starten af en kamp, fordi der koncentrerer du dig måske ikke så meget om de relativt nemme ting, du skal igennem. Det er først til sidst, hvor du ved, nu skal du lige hænge, nu skal det køre. Og der ved du, der er koncentrationen på. Jeg har også nogle gange stået der i starten af en kamp og tænkt, hvad er det egentlig i gang med at lave, og hvor skal vi hen ad nu, ikke? Altså, jo. Så jeg må lige, jeg ved godt, jeg sagde nok mest danskere, men...
men jeg var nødt til lige at stege en bold på. Du er fordi, nødt til at have den med for ligesom at fortælle de der udfordringer. Jeg tror næsten, nu er det ved at stykke tid, siden jeg ser ham, men ellers så tror jeg næsten, hver gang jeg ser ham, så når jeg lige får en kontakt med ham, så ved han næsten, at jeg bare siger international til ham. Ja, men det er jo også fedt, der er det der ping-pong. Ja, lige præcis. Jamen Kim, jeg har jo, nu kommer vi til det. Der er ikke nogen tvivl om det. AEW, Matt Hardy. En skade. Det skulle ikke være noget ved hjernerystelse. Det er nok ikke helt skudt ved siden af, Kim, fordi det er i en Matt Hardy mod Sammy Guevara i All Out 2020, hvor det er en Broken Rules match, som hvor det er, at Matt Hardy, han skal... Der står et bord, og nedenunder bordet, der er der så beton. Matt Hardy skal jo så falde ned igennem det her bord, men uden at hovedet rammer betonen. Betongulvet, som jo er under. Det er bare ikke det, der lige sker. Så Matt Hardy, han bliver simpelthen, i stedet for bare at falde ned igennem bordet og skåne hovedet, så får den med fuld smadre ned igennem bordet, og hovedet, det rammer simpelthen det her betongulv, så han fuldstændig slår hul i hovedet og bløder, og dommeren bliver simpelthen nødt til at stoppe kampen. Fordi det er ret, ret voldsomt, kan man sige. Ja, så det værste er jo, at de har smidt, altså de giver ham lov til at fortsætte bagefter, ikke? Jo, det er det, der er helt... Den ender og, så hurtigt. Og jeg vil jo våge at påstå, at han ikke rigtig har været op at køre 100% siden det her, det skete. Nej, det er der nok ikke noget helt galt ved, men det er jo noget, der nærmest ligger til den der familie. Det er jo altså vilde moves. Altså, det er jo nærmest med kroppen som indsats, eller hvad man kan kalde det, hver gang de kæmper, føler man lidt, når jeg sidder og ser noget af det. Ja, helbredet bliver sat lidt på spil ind. Ja, det gør det. Jeg har også set Jeff Hardy på et tidspunkt. Det er jo så ikke et botch, men... hvor han laver en Santon på et gulv, hvor de bare ligger mod Butcher og The Blade, også i AEW. Han er jo så desværre suspenderet PT og kæmper med nogle udfordringer med alkohol, men når han kommer tilbage, så skal han jo nok sikkert ind og bevise sig igen, desværre, og lave noget. Men lad os nu se, hvad det bringer med sig. Så selvfølgelig er der et AEW-spot, Kim, til det her, fordi jeg synes, det er så grotesk. Altså, det er så grotesk, at man tænker på, at lave et move, hvor man på et bord, hvor det er, hvis det går galt, så går det bare rigtig galt. Og det ved vi jo, det kan i wrestling, og det gør det så også her. Altså, at man ikke stiller bordet op på en af modderne, og så i stedet for. Men det skulle da ikke være. Det skulle da ikke ske. Så ja, min tredje plads, det er Matt Hardy, All Out 2020, hvor han får en hjernerystelse. Så må jeg tænke på, at bare, hvis du bare går tilbage til 90'erne, slut 90'erne endda, der var du en pussy, hvis du satte hånden op, når du blev slået i hovedet med en stol, ikke? Jo. De blev slået hinanden i hovedet med stol, ja, du ved, nærmest hver aften, ikke? Jo. Tænk på, hvor mange slag i hovedet, de har taget med en jernstol. Ja. Så kan være, at folk siger, at det er fake, men at når en 200 eller 130 kilo gut slår dig i hovedet og svinger en stol, der er lavet af metal, altså det er ikke... Det er ikke sådan på nogen som helst måde, det er heller ikke særlig fake-agtigt, eller hvad man nu kalder det. Ej, det vil være synd at sige. Men Kim, lad os hoppe videre til din anden plads. Ja, min anden plads, den ville jeg egentlig godt have sat på som førstepladsen, men jeg har faktisk lavet en fejl, jeg selv har lavet på førstepladsen, bare for at ikke at skulle sætte andre derop. Den her fejl, det er en wrestler for Anders, der hedder Big D. Ja. Og det her, det er på et show i Langå. Big D skal lave, jeg mener, at han skal komme ind og måske redde. Han havde hans egen bror, og de var tag team på det tidspunkt. Ja. Så jeg mener, at han skal løbe ind og redde ham i en kamp for at få en beatdown eller et eller andet. Det er sådan set også lidt lige meget, hvad han skal. Han skal i hvert fald komme her ude backstage fra. Og jeg står og kigger faktisk sammen med Mr. Pay-Per-View. Ja. Og vi kan se Big D, der bare løber, og så lige pludselig, så kan vi ikke se Big D mere længere, hvis jeg tænker, hvem er han af? Ja. Hvor er han hen? Og så rejser han sig op og løber videre, du ved, tænker,
fanden har han lavet, ikke? Og heldigvis, kan man så sige, vi fik det jo filmet. Det vil så sige, Big D, han glider så på røven, eller hvad skal man sige, lige så langt, som han er. I noget vand, der er smidt inde ved... Så ikke om bare løber, siger det bare... Bum! Ej! Og bryder han bare på røven. Ej, for fucker. Og jeg tror faktisk, vi har fået lavet den sådan, du ved, du må kende Benny Hill, ikke? Du ved, den der musik. Den har vi fået lavet, den ligger et eller andet sted på YouTube, hvor Big D, hvor vi bare har lavet hans fald, du ved den. Okay. Ja, så den sang, jeg fortalte i gang, den er faktisk ret sjov. Ja, den er også... Ja, men det er så mindst en, man kan se, der er sjov, og det er ikke en, der gør det store sted for sjov. Selvfølgelig er det ikke særlig sjovt for Big D, ligesom at have den der, fordi der er jo mange, der kunne huske det. nogle års tid efter, ikke? Præcis. Ja. Men ja, altså, det er sådan en af de sjovere budgets, der er, ikke? Men det er bare den, jeg bedst kan huske sådan igennem tiderne. Ja, jamen, det kan jeg da godt forstå. På min anden plads, der kommer et ret alvorligt budget, kan man sige. Det er en Tombstone Piledriver, et move, som jo har været bandlyst hos WWE i mange år. Der er faktisk kun to superstjerner, der har fået lov til at bruge det. Og det er The Undertaker, og det er Kane. Men helt tilbage i 1997, i en kamp mellem Owen Hart og Stone Cold Steve Austin, der giver Owen Hart Stone Cold Steve Austin lov til at bruge det move på ham. Altså, der, at det er okay. Og der sker der jo desværre det, at det sker jo med ret fatale konsekvenser. Fordi der sker jo simpelthen det, at der er en, der brækker nakken. Det gør Stone Cold i det. Så det er jo et ret alvorligt botch, kan man sige, i den forstand. Så det er jo også en af grundene til, at det ikke har været brugt af andre end de to i rigtig, rigtig, rigtig mange år. Og det er jo... Altså, faktisk så siger Stone Cold jo selv, at han havde snakket med Owen Hart om det inden, og Owen Hart havde sagt, at han lavede den, hvor han sætter sig ned på røven. For det gør man jo normalt, ikke? Man sætter jo knæene i. Ja, ja. Og det man så gør, det er at presse knæene fast på modstanders hoved. Ja. Så man ligesom ved, jamen hovedet, det rammer ikke før knæene gør. Nej. Men Owen Hart er jo en eller anden mærkelig grund, den her version, hvor han sætter sig ned på røven. Oh. Og du kan jo bare se, når den bliver lavet, hvor meget Stone Colds hoved stikker under. Ja, ja, det bøjer nærmest sådan, det ser helt underligt ud, det billede der, hvor den nærmest sådan, den er helt skæv. Og igen, hvis du forventer at få, og hvis du forventer at få en almindelig tombstone, og så får den her version, altså, så kan du faktisk ikke undgå andet, dit hoved, det bare betyder. Nej, og det... Så jeg kan måske ikke forstå, at Stone Cold har været, i hvert fald hvis det er så hans version, det er foregået, han har sagt, at han egentlig faktisk ikke ville tage den på den måde, men han må godt lave den almindelig. Altså, så kan jeg godt forstå, at han er rimelig pissed over, at det har kostet så mange år af hans karriere, og, og i det hele taget, det skete. Mens han lige var på det højeste af hans karriere, ikke? Jo, det var... Det må kraftedeme være super. Ja, ja, det han var jo... Men det viser jo også, hvor meget det kan kræve med nogle af de der rigtig svære tekniske moves, ikke, som Tombstone Piledriver er, for at den bliver lavet rigtigt. Lige præcis, altså. Jeg har det sådan, jeg er ikke så vild med at lave piledrivers for folk, fordi der skal bare ikke gå ret meget galt. Nej, men det er jo det. Det er jo det, og det viser den her jo også, at der var en grund til, at der kun var to, der kunne ligesom udføre det til perfektion. Det var de to, altså Kane og The Undertaker. Og det er jo egentlig The Undertaker, der har brugt det det sidste stykke tid. Og igen, det er også et move, der bare viser, at wrestling er jo ikke fake, vel? Altså, der skal ikke gå ret meget til. Altså, du skal bare lave en enkelt fejl. Hvis du ved, hvad du laver, jamen, så kan du altså brække nakken på din modstander. Så ikke? Kan det gå grusomt galt. Men Kim, vi skal til din første plads, hvor du allerede har teaset lidt, at det handler om dig det selv. Det her, det sker faktisk i det, vi har, der hedder en containerkamp. Ja. Det vil sige, det er vores casket match. Hvad skal man sige? Vi har, i stedet for en casket, en kiste, jamen, så har vi så altid haft containerkampe, hvor man så bare bliver smidt ned i stedet for. Okay. Og mig og en, der hed Kimborg, vi havde haft nogle stykker mod hinanden, sådan på det ud over et år, nogle år, sådan en om året, du ved. Så vi skulle have den her sidste kamp, hvor vi skulle mødes i en containerkamp, og han var ligesom, og min DPW-titel var på spil, og så ved, det var en sindssygt brutal kamp.
jamen, vi tævede hinanden med alt, hvad der kunne, vi kunne blive tævet med. Ja. Så på et eller andet tidspunkt, en eller anden mærkelig grund, og jeg ved aldrig, jeg ved egentlig ikke rigtig hvorfor, så synes jeg lige, at jeg vil lave en 619 ja. På Kimball, hvor du ved, han ligger over på anden ræb, som han nu gør, så er ligesom åbent containerlåget ja. Op, og så vil jeg så tænker jeg, så kan jeg lige lave sådan en 619, hvor jeg smasker det der låg. Bare kan ramme låget rigtig hårdt, ikke? Fordi så ser det ud som om, man har fået det lige i ægget. Ja, selvfølgelig. Problemet er bare, at jeg har aldrig lavet en 619 før. Vores ræb i DBW er ikke altid... Nu giver jeg lige dem lidt skyld, men jeg tror, at de kunne have været lige så gode, som de nu skulle have været. Der var ikke blevet bedre af den grund. Ræben er, som sagt, ikke altid det bedste. Så da Kim Ball jo også en stor mand på nok 110-120 kilo, hænger ja. De her ræb. Så jeg har ikke rigtig noget at tage ved, og jeg kan ikke rigtig svinge, fordi jeg har også et låg på den her container. Så det vil sige, jeg har ligesom reklameret med, at nu kommer der en 619, og de her børn, de har jo julelys i øjnene, jeg tænker, jeg kan godt se, dengang jeg løber hen imod, jeg tænker, jeg har ikke en anelse om, hvad fanden skal jeg gøre nu egentlig, ikke? Så jeg forsøger at lave det, jeg indtil videre kalder min eneste og sidste 619 nogensinde. Men problemet er, at jeg sådan set, mit momentum stopper sådan set, inden jeg rammer det her låg, så jeg hænger egentlig bare i ræbene. Ja. Der er overhovedet ingen fart på, den går nærmest, ved jeg. Jeg tror ikke, vi kan sætte den i slow motion på tv-optagelsen, fordi så vil det nærmest bare stå stille. Ja, ja. Så det eneste, jeg kan nå at gøre ved Kimball, det er egentlig bare, du ved, jeg hænger sådan lidt mærkeligt i ræben, og så får lige sådan en fod sparket ind i det låg der. Men det er nok det mest sådan, jeg føler, du ved, publikum gik fra, du ved, at være helt oppe og køre over, vi havde gang i den her kamp til at sidde og tænke. What? Du ved, bare sidde og kigge stille, hvor man bare tænker, man hører græshopperne ja, synge. over det hele nu, ikke? Og jeg tænker, Shit. Så der var jeg lige ved at ødelægge en rigtig god kamp på det tidspunkt. Men heldigvis, som jeg også må klappe mig selv lidt på skuldrene, så fortsætter jeg bare som om, jamen det var meningen, det skulle se sådan der ud, ikke? Og så var der sgu nogen, der snakkede om det. Ja. Men altså, det var lige før jeg dræbte min egen kamp der, ved at skulle lave et eller andet smart ass. Så det er også det, jeg siger, man skal i hvert fald ikke... Man skal ikke eksperimentere med moves, før man lige har prøvet at lave dem og ved, hvordan de skal gøre. Nej, det kan man sige. Selv alle kan fejle, og den her, den var slem. Jeg har faktisk ikke tur at lave en 619 siden gang til træning eller noget, fordi jeg har bare sådan, jeg kan stadigvæk få helt kuldegysning over, hvor ringe. Ja, ja. hvor ringe jeg synes, den var. Så jeg tænker, det skal jeg simpelthen ikke udsætte andre for, eller... Nej. Og selv på en gang mere. Ja. Nej. Så ja. Altså, så kommer vi jo til min første plads, og det er nok en, der kan få folk det til at løbe koldt ned ad ryggen på folk. Hvis vi lige skruer tiden, går en del år tilbage til 2006. Armageddon. Tag team kampen mellem MNM. Det vil sige, det var Melina, Nitro og Mercury mod The Hardy Boys. Og Melina, hun var deres manager. Og det er ikke særlig langt inde i kampen, hvor at Matt Hardy han holder Mercury og Nitro på plads, mens hans bror Jeff Hardy hopper ned fra turnbuckle'en på en stige. Problemet var bare, at det leg drop, som Jeff Hardy laver, det får den her stige til at katapultere over og ramme Joey Mercury lige i ansigtet, så han fuldstændig smadrer, brækker næsen og fuldstændig bløder. Han bliver syg med, jeg mener, det er 15 sting, det ser voldsomt ud med den her stige med Jeff Hardy. Det er, altså, det er puha. Den er slem. Jeg ved ikke, om du det er en, Kim, du kan erindre også, fordi den var... Jo, den har jeg set mange gange, fordi jeg må nok, da jeg hørte, så er det jo godt klar, at der er en eller anden gang, men lige da jeg så den, så tænkte jeg, det er jo egentlig ikke så voldsomt ud, men så kan man godt se, når man ser den på slow-mo, ikke? Man kan bare se, hvordan den rammer lige op i ægget på ham, ikke? Jo. Og der er bare kramp på den der... Ikke? Ja, der er fuld smadder på, ikke? Det er ikke sådan en, hvor den lige kommer, ikke? Den er jo fuldstændig crazy, ikke? Og det var og det er jo så vildt, ikke, at den måde det sådan sker, ikke, fordi Morrison, han, det er jo ham der
bedre kendt som John Morrison, Johnny Nitro. Det, han bliver jo ramt på halsen. Men Mercury, han står bare fuldstændig lige op, ikke? Og så siger det bare smok af. Og det er jo, det ser grusomt ud. Det ser virkelig, virkelig grusomt ud, den måde, det sker på. Det er, ja, jeg vil sige, det er et botch, som for mig, fordi det også er så voldsomt. Matt Hardy's var selvfølgelig også voldsomt. Det her, det er bare i en helt, helt anden liga. Fordi det er så undrer det mig alene lidt, at du ikke har set Vicious, da han brækker bilen med, hvor han op og ned, og det er bare sikkert den forkerte vej, det sidder med imod nat ud. Ja. Det er selvfølgelig ikke helt, at man kan, det er et botch, han ikke selv kan gøre, vi er jo selvfølgelig rigtigt. Altså, det er bare bilen, der... Ja, jamen, det er det. Den er altså også nasty. Ja, men det er det. Du kan jo blive ved med at diskutere, men jeg synes, det her det er så voldsomt, at selvom der er mange andre shockmaster, den er sjov, og de andre ikke på hver deres måde, han brækker nakken, det er selvfølgelig også rigtig voldsomt, ikke? Men han... Nej, ja, det er heller ikke... Men det her, det ser bare virkelig, virkelig, virkelig nasty ud på det. Altså, det er... Ja, jamen, også hele hans hoved, eller skal jo faktisk opereres bagefter. Ja, jamen, det er... operationer i hovedet og alt muligt lang tid bagefter. Præcis, det er et hoved, der får et ordentligt, fordi det... Og det viser jo også netop de her Hardy Boys, ikke? Altså, de sparer ikke sig selv, men de laver altså også nogle moves nogle gange, hvor det er, at de også kan risikere at sætte deres, dem de kæmper imod, helbred på spil, synes jeg. Det er rigtigt. De er nogle, det viser i hvert fald faren ved, kan man sige, når det er, at du begynder at bevæge dig rundt op i toppen af rebet. Ikke? Der kan du selv se med Brock Lesnar også, og alle de her ting. Der er mange ting i vente på det. Og Kim, jeg synes lige her, nu har vi jo snakket lidt om alle de her botches og sådan noget, og vi skal egentlig også prøve at kigge lidt frem i, hvad kommer der til at ske? Fordi i næste uge, der skal vi jo i gang med at tage hul på vores Crown Jewel uge, kan man godt kalde det, hvor vi ligger ud med et prediction-afsnit i næste uge. Ja, nu kan jeg høre, du svine mig lidt til med min prediction. Nu er jeg lige mindre på, at sidste gang vi... kom med vores prediction, der bliver det jo faktisk uafgjort mellem dig og mig. Ja. Der kan du ikke rigtig gøre. Det var bare lige sådan, det lød som om, du ved, at jeg var helt forkert på det. Jeg ved godt, den første gang, vi gjorde det, der satte jeg lidt, men... Jamen, jeg tænker også... Men sidste gang, der synes jeg, der ramte jeg fornuftigt, sådan det. Jeg tænker også, fordi at det er de kampe, vi ser frem til i næste uge. Nu kender vi jo ikke hele kartet endnu. Det kommer nok også an på, hvad der kommer op af saudiarabiske dollarsedler. I forhold til, den kommer der mange op af. Det gør der uden tvivl, så ja. Vi har jo ikke set Goldberg blive annonceret endnu, men det er en eller anden årsag, så summer det lidt, det navn. Jeg håber det ikke, men... Altså, jeg har jo hørt, at før tiden, der summer man jo frem til sin WrestleMania payday, men nu er det vist blevet til sin Saudi payday. Ja. Den skulle vist være ret god, i hvert fald at få de der store navne der. Ja, det kan det er synd for sådan en som Sami Zayn, han aldrig kommer på et saudi-arabisk show. Ja, det er det. Han kunne godt fortælle. Han går nok, men det kan så være, at de betaler ham det alligevel, for han gør godt, at der får det, kan man sige. Ja. Nej, men det er rigtigt. Det er nu nok nogle af de store navne, Omars. Altså, jeg vil sige, jeg er faktisk rigtig, rigtig spændt på, selvom der er mange, der har det meget skært, så er jeg rigtig spændt på Roman Reigns, Logan Paul match. Jeg er sikker på, at de bliver rigtig gode. Ja, men det tror jeg også. Ikke, altså, igen, jeg tror, vi godt ved alle sammen, at det bliver Roman, der vinder. Men altså igen, det har man vel nok vidst efterhånden nu i mange af kampe. Ikke? Altså, præcis. Så derfor kan kampen jo så stadigvæk sagtens være god, fordi det har han jo også vist. Jeg tror i hvert fald, jeg tror i hvert fald, at Logan Paul han er stålsat på at bevise over for folk igen, at de godt kan regne med ham, at han kan levere en god kamp, som han gjorde det sidst. Det tror jeg også. Han har jo været i kløerne på den gode Heartbreak Kid, Shawn Michaels, har trænet med ham. Jeg tror ikke, du får bedre wrestling coach end Shawn Michaels. Nej, det er jo, sætter jo bare forventningerne endnu højere op. Men Kim, vi skal jo, vi kan jo blive ved med at snakke om det, og vi er næsten allerede ved at tage hul på næste episode, så vi må hellere stoppe her.
Og så vil vi bare lige sige til vores lyttere, at I skal huske at følge os på alle de store podcast-platforme. Vi er på Apple, vi er på Spotify, vi er på Google Podcast, Pocket Cast, og sidst men ikke mindst er vi også på Podimo. Så gå ind og lyt til os der. Del vores afsnit med jeres wrestling-fans venner, og sørg for at rate vores afsnit, så vi kan kravle op på listen. Vi har jo haft en enkelt dag, hvor vi har været over på kyst til førstepladsen. Det var jo super, super fedt. Så det er tak for jeres støtte alle sammen. Og husk nu alle sammen, at wrestling, det skal ses live. Og det var alt fra Wrestleren og Nørden i den her omgang. Vi ses og lyttes ved og høres ved i næste uge. Så tak.